Du har sikkert set Rabbit Road. Lige nu er der alle streamere, der spiller det. Vi ser masser af klip med Max Win og alt det der. Og derfor vil jeg i dag lave denne video for simpelthen at fortælle jer, hvordan man spiller Rabbit Road, hvis I har lyst til at prøve. Så først og fremmest, hvad er Rabbit Road? Det er et spil lidt ligesom Chicken Road, som har haft stor succes, ligesom der er mange streamere, der har spillet, og der har været en del klip. Faktisk er målet, at du har en kanin, der bevæger sig, og afhængigt af, hvad du satser, så vil du ved hvert hop, den laver, ved hver bevægelse, vinde en multiplikator. Så for eksempel, her satser jeg 10, og da det er en multiplikator på 1,03, så giver det mig 30 cent, og hvis jeg casher ud, så vinder jeg de 30 cent. Og det er altså et spil, hvor jeg vil anbefale jer ikke at gå for langt, men det vil jeg tale om lige om lidt. Jeg vil give jer min teknik, men ja, det er, hvad man skal vide om dette spil. For at spille det er det, i øjeblikket er der flere casinoer, der tilbyder det, flere franske casinoer. Problemet er, at der er en del svindel, så det jeg anbefaler er simpelthen at spille enten på en platform, du allerede kender, hvor du ved, at du allerede har kunnet få penge tilbage, især på Chicken Road for eksempel, eller Jena. Hvis du ikke ved, hvor du skal spille, så lister jeg hver uge de mest pålidelige casinoer, hvor jeg spiller, og hvor jeg allerede har fået mine penge tilbage, og så lægger jeg det i beskrivelsen eller i kommentarerne til denne video. Man skal være meget opmærksom, da der er falske casinoer, der i det store hele perfekt efterligner de rigtige casinoer, og dermed det rigtige spil, Rabbit Road. Men når du vil have dine penge tilbage på din bankkonto, de penge du har vundet, for eksempel på Rabbit Road, så ignorerer casinoet dig, de svarer dig ikke længere, og du hører aldrig fra dem, og dine penge er tabt, så vær meget opmærksom på denne svindel med falske casinosider. Spil kun på casinoer, der enten er kendte, eller som du allerede har spillet på, eller dem jeg har lagt i beskrivelsen, og derfor som er dem jeg spiller mest på. Du har linket, du skal bare klikke på det. Jeg tror der er en der giver, jeg vil skrive det ned, men der er en der giver en super bonus lige nu for at spille Rabbit Road. Så der er det, og derefter så er det meget enkelt. Du opretter din konto på casinoet, du indsætter dine penge, og derefter går du til de 1000 spil i Crash Game. Du vil komme til dette spil, som er Rabbit Road. Hvordan foregår det? Faktisk har du bare, jeg vil give dig min teknik. Når jeg spiller jeg på easy. Jeg ved, at der er folk, der foretrækker at spille for eksempel på hard eller hardcore, fordi i bund og grund for eksempel, for at få en 0,44 bonus på hardcore, ja, på easy, skal man nå, I har set op til, lad os sige, her, op til 1 og 4. Man skal lave næsten 10 spring. Der er nogen, der synes, det er for svært. Min teknik er altid at blive lige i starten på, lad os sige, 1, 2, 3, 4, 5. Det meste af tiden spiller jeg mellem 5 og 10. Faktisk vinder jeg ikke meget, men lidt efter lidt har jeg vundet en euro og 50. Jeg synes, det er for risikabelt, fordi der er nogen, der spiller i hardcore og bare går på den første kasse og casher ud. Så ja, der vinder du 4 og 4, men faktisk bliver du ofte fanget. Så jeg vil vise jer, at jeg bliver fanget, men det sådan. Her taber vi ret hurtigt penge. Jeg synes, det er mindre risikabelt at spille på easy og bare spille i starten, hvor der er meget lille chance for, at man bliver fanget. Det er min teknik. Vær opmærksom på de svindelnumre, jeg har nævnt. Vær opmærksom på, hvilket casino I spiller på. Der er lidt en del svindelnumre i omløb lige nu, fordi spillet er ret nyt, og der er mange streamere, der taler om det, og vi ser mange klip på TikTok. Voilà. Og så er der mange mennesker, der udnytter det til at prøve at snyde jer. Voilà, jeg råder jer til at bruge linket, der er i beskrivelsen. Udnyt de bonusser, der er. Jeg vil skrive dem, fordi jeg ikke rigtig ved, hvad bonusen er lige nu.